Mine damer og herrer, Copenhagen Critical Care er stolt af at præsentere vores helt eget talkshow. Igen i år så sendes det live fra auditoriet på Rigshospitalet i København med et fantastisk veloplagt publikum. Dagens gæst er psykolog Karina Damsgaard Nørby, og Karina har i mange år arbejdet med de psykiske belastninger, det giver at arbejde i mentale højrisikojobs. I denne udgave af FOMEDIC Talk, der skal vi tale om, hvad det gør ved os at arbejde i jobs, som konstant belaster os psykisk. Vi skal også høre fra en kær kollega, som selv har været ramt af stress på grund af høje psykiske belastninger, men som er kommet stærkt igen og nu er tilbage på arbejdet. Men inden vi går i gang, så byd hjertelig velkommen og giv en kæmpe hånd til dagens vært, paramediciner og podcaster fra bloggen FOMEDIC, Morten Lindqvist. Tak. Alle sammen, tusind tak for den flotte applaus og flotte introduktion af speakeren. I dag der skal vi huske at sætte fokus på noget, som vi ikke taler nok om. Og vigtigst af alt er det at anerkende og takke en masse ting. Så det første, jeg vil, det er tusind tak, fordi I er kommet i dag. Kommet så mange af jer, også til jer, der ser med derude på livestream. I dag der skal FOMEDIC Talk handle om stress. Det skal handle om risikoen for at blive udbrændt. Risikoen for, at vi ender med at få en sygeperiode. En sygeperiode, der kan indeholde, at vi bliver angste, vi bliver rigtigt stressede, og til sidste, at vi ender med at være syge i vores psyke. Altså, at vi ender med at have en psykisk sygdom. Men vi kender alle sammen nogen, som der har været ramt af det her. Ellers har vi måske selv været ramt af det. Men det værste er faktisk ikke, og det største problem er faktisk ikke, at vi bliver ramt af psykiske problemer. Det største problem er, at vi ikke taler nok om det. Faktisk så gemmer vi det væk. Vi lægger låg på det, og vi skammer os over det. Så i dag, der skal FOMEDIC Talk handle om, hvorfor vi har sådan en adfærd. Vi skal høre lidt om, hvad det er, vi kan gøre for at ændre den adfærd, og vi skal tale om, hvad det er for nogle alarmklokker, vi skal være opmærksomme på. Men inden vi skal hilse mere på vores gæst her på scenen og starte vores interview, så er der en væsentligt vigtigere person, vi skal hilse på. Vi skal hilse på Christian. Christian, han har valgt at dele sin historie med os her i dag. Christian, han har velvilligt stillet op til en masse interviews med mig, hvor han har svaret på mine spørgsmål, og så har han også valgt at være med til at belyse hans oplevelser med det her problem. Så inden vi går i gang med mit interview med Karina, så synes jeg, vi skal møde Christian, høre ham fortælle om hans historie. Hej, jeg vil gerne dele en del af min historie med jer i dag. I vinteren 2020 blev jeg sygemeldt med stress. Forud for det var gået en længere periode med afvikling af min rolle i et intenst arbejdsmiljø og med planlægningen af coronaberedskabet. Måske skal vi helt tilbage til 2007 og en helikopteraktion i Grønland, som var lige ved at gå helt galt. Mit navn er Christian. Jeg er special i anæstesi og ansat som overlæge på Rigshospitalets Traumacenter i en del stilling, hvor jeg er ansvaret for hospitalets beredskab, og jeg kører som akutlæge i Region Hovedstadens akutlægebiler. Igennem mange år har jeg arbejdet med akut syge patienter, søgt spændende udfordringer i forsvaret og andre lignende tjenester, hvor alvorlighedsgraden kan blive stor og adrenalin spejlet højt. Det har aldrig for mig været den enkelte oplevelse eller den enkelte patient, som har presset mit helbred eller mit system. Men igennem et langt arbejdsliv med mange oplevelser og en følelse af konstant alarmberedskab, måtte jeg pludselig erkende, at min krop gav kraftige signaler på stress. Oplevelser som et nærværsstyret og nødlandet helikopter i forbindelse med en redningsaktion midt på indlandsisen i Grønland, og i dagligdagen i et traumacenter og præhospital, men var der til at høre,
Jeg har aldrig i sig selv sat mit system og mit helbred under pres. Jeg har selv sagt gjort indtryk og sat aftryk i min hukommelse. Men i slutningen af 2018 og starten af 2019 begyndte jeg at føle de første tegn på, at min krop var i alarmberedskab. Jeg var konstant klar til at rykke ud, også når jeg var derhjemme. Jeg tjekkede konstant telefonen, når jeg var på rådighedsvagt, og jeg blev tiltagende irritabel over for min familie. Det var ikke altid opgavernes karakter modsvarede det alarmniveau, min krop var i. Under opgaven var der aldrig tegn. Her var opgaven i fokus, og det gjorde mig tryg og hvile i fagligheden. Efter mange overvejelser og samråd med kollegaer og gode snak med min familie, så stoppede jeg sidst i 2019 i de funktioner i forsvaret og lignende steder, som krævede rådighed i fritiden. Det var en stor beslutning, da funktionerne var fagligt spændende og super relevante. Symptomerne bedres, men de forsvandt ikke. Og ikke så lang tid efter begyndte det hele at summe af coronavirus. Via arbejdet var jeg tidligt inde i planlægning af beredskabet og kriseplaner i tilfælde af, at det hele skulle blive til den verdensomspændende pandemi, det endte i. Mine symptomer blussede op igen. Jeg var i absolut alarmberedskab. Jeg følte, at næsten ingen andre tog det seriøst. Ingen prioriterede det højt, og vi driftede fortsat som normalt. Jeg følte et uoverskueligt ansvar for at forsøge at råbe alle op. Til sidst var symptomerne så tydelige, at jeg måtte sygemelde mig. Det endte med en længere periode, hvor jeg via hjælp og støtte fra familie, kolleger og professionelle langsomt fik det bedre. Jeg er i dag tilbage på arbejdet og er stadig overlevet på traumacenteret og tilbage i akutlægebilen. Jeg har det godt og har et ændret perspektiv på det, vi oplever og vigtigheden af at tale sammen dagligt. Jeg har fra start delt min historie med kollegaer. Det skal ikke være hemmeligt, at vi alle er og bliver belastet. Derfor vil jeg gerne dele mine tanker og svar med jer i dag. For sammen kan vi normalisere samtalen om det at arbejde i et mentalt højrisikojob. Velkommen til stuen. Velkommen til sofaen. Velkommen til, Carina. Tak for det. I vores lille intro, der præsenterede Carl, der er så fint. Men hvis du nu får muligheden til selv at sige et par ord, er der så noget, du vil knytte? Jamen, jeg plejer jo at præsentere mig selv som psykolog, og jeg er ansat i Region Midtjylland i koncernen HR. Og så har jeg tidligere været krisepsykolog inde ved Forsvaret. Og derfor så er det også helt naturligt, at det, jeg arbejder med i mit nuværende job, det er inden for det krisepsykologiske felt. Og så plejer jeg sådan at sige, og hvad laver man så, når man arbejder inden for det krisepsykologiske felt i sundhedsvæsenet? Og det, jeg sådan beskæftiger mig primært med, det er på to fronter. Og det ene, det er, at jeg hjælper med at klæde de professionelle på til at håndtere og møde de mennesker, som man qua sit job møder, altså som er i krise og som er traumatiseret af det, man har oplevet. Og det andet, jeg beskæftiger mig med, det er jo det, vi skal tale om i dag, som handler om, hvordan bliver vi som professionelle påvirket af at arbejde i et felt, hvor vi hele tiden møder andre menneskers stærke følelser. Men så er det naturlige spørgsmål. Jeg tror, vi skal skrue lidt ned. Det naturlige spørgsmål må være at spørge dig, hvorfor skal vi egentlig snakke om det her emne, mentale højrisikojobs? Ja, men det skal vi, fordi at der bliver talt alt for lidt om det. Det er min erfaring i hvert fald. Og når vi ikke taler om det, så sker der det, som Christian han også siger i den her fine video, at hvis ikke vi taler om det, hvis ikke vi har fokus på det, jamen så kan vi faktisk ikke gøre noget ved det. Så vi er nødt til at kunne tale om det. Og nu sagde jeg før, at jeg har været i forsvaret. Og i forsvaret, der har man jo igennem en årrække gjort meget ud af faktisk at informere både soldaterne, men også pårørende omkring de belastninger, der er forbundet med jobbet. Og hvad kan de her belastninger, hvad kan de udmønte sig i af symptomer? Og alene det, at man har den her viden omkring, at jobbet faktisk kan være belastende, og det kan være helt almindeligt at have nogle reaktioner, men allerede det er forebyggende. Og det er min store mission i sundhedsvæsenet, at sige, det skal vi også blive bedre til her. For der er så meget viden på området, som er godt at kende til. Så hvis jeg kan gå herfra i dag og have hjulpet med at brede det budskab ud, så vil jeg være godt tilfreds. Jamen, inden vi så går videre herfra og skal tale lidt mere om det, så tænker jeg, at det må være naturligt, at vi skal have defineret, hvad betyder mentalt højrisikojob? Ja. Når vi bruger vendingen et mentalt højrisikojob, så er det et job,
hvor man som en del af ens arbejde udsættes for eller oplever ulykker, trusler, vold, traumer og død. Og dermed så bliver man jo også udsat for mødet med andre menneskers stærke følelser. Så det er altså et job, hvor at man helt naturligt bliver følelsesmæssigt aktiveret. Ja. Og så kan man jo sige, at nu har vi en definition også, som en dansk psykolog, der hedder Rikke Høgsted, det står heroppe, sådan, som hun har defineret, hvad er et mentalt højrisikojob. Og man kan jo sige, at det, der står her, og det, som jeg lige har sagt, det er jo i høj grad arbejdsvilkår for rigtig mange mennesker, som arbejder inden for critical care. Så derfor så giver det jo mening at omtale det her som et mentalt højrisikojob, således at vi ved, hvad vi er med at gøre, og vi har en fornemmelse af, hvad betyder det så at have et mentalt højrisikojob. Men for os, der så arbejder, det er jo næsten måske alle deltagerne herinde i det her rum, og dem, der lytter med derude, for os, der arbejder med et særligt belastende højrisikojob og mentalt højrisikojob. Hvad er det så, der er særligt belastende ved de jobs? Ja, men inden for krisepsykologien, så er det faktisk velbeskrevet, at der er en række faktorer, som er særligt belastende for den menneskelige psyke. Og krisepsykologien som videnskab er sådan jo faktisk forholdsvis ny og opstået sådan efter 2. verdenskrig. For indtil 2. verdenskrig, så tænkte man, at der findes en særlig slags mennesker, som er særlig stærke. Altså den robuste, ariske type, som kan klare stort set alt. Og der blev vi langt klogere efter 2. verdenskrig, hvor man fandt ud af, at alle mennesker har et breaking point. Det er egentlig bare et spørgsmål om at blive udsat for den rette belastning over en vis periode, altså en vis tid, jamen så vil selv den stærke kæmper faktisk også have et breaking point. Og det er jo rigtig vigtigt at vide det. Er der nogle særlige forhold eller nogle specifikke hændelser, der gør sig gældende i at være særligt belastende? Ja, det som sådan krisepsykologien har sådan brugt tid på at arbejde med, det er jo så at definere, så hvad er det så for nogle belastninger, man skal udsættes for at være i risiko for det her breaking point. Ja. Og det, som der er meget tydeligt, og som der er meget enighed om i forskningen, det er jo, at det med at være vidne til ulykke og død, jamen det er noget af det, som scorer rigtig højt i forhold til, at det er mentalt belastende. Derudover så er det her med at have højt ansvar, men lav kontrol, det er også belastende. Noget andet, som i den her sammenhæng også er relevant at nævne, at der beskrives som belastende, det er, at altså mediebevågning, altså at der er en enorm stor fokus på, at man ikke må begå fejl, det beskrives som en stor belastning. At man er vidne til etiske dilemmaer, er også en belastning. Og så er der selvfølgelig sådan en masse organisatoriske forhold, som har betydning. Altså det her med, er jeg klædt ordentligt på til de opgaver, jeg har? Har jeg den rette støtte og opbakning? Har jeg en ledelse, som giver mig det, jeg har brug for at stå stærkt? Og så er der selvfølgelig også en masse individuelle faktorer, som har betydning. Altså hos den enkelte. Altså står jeg i skilsmisse, eller er jeg småbørns forældre, så er jeg også mere udsat for belastninger. Og det er lidt vigtigt for mig at sige, at det, jeg sidder og siger nu her, det er ikke sådan noget, jeg finder på til lejligheden, fordi det lige passer godt. Det er faktisk, altså det er veldokumenteret, at hvis man oplever det her, jamen så er man faktisk i risiko for at blive belastet, og der er også få symptomer. Ja, så det er ikke den, altså jeg synes, du nævner, at der er mange faktorer, der spiller ind, så det er ikke de enkelte oplevelser. Nej, og det er en vigtig pointe, fordi at der er rigtig mange, der tror, at når man har hvis man er soldat, som dem, jeg har arbejdet meget med, eller man er i sundhedsvæsenet, så er det de der voldsomme enkeltstående hændelser, at det er det, der belaster os. Men det, som forskningen viser, og det, som vi faktisk også hører Christian sige her, det er, jamen det er vi faktisk klædt på til. Det kan vi godt håndtere, men det er det lange stræk, altså det er det akkumulerede. Det, som vi dårligt nok opdager, der sniger sig ind på os, det er det, der belaster os i den sidste ende. Da jeg var i forsvaret, så var det tit sådan så havde man sådan en idé om, at de soldater, der har haft krudt og kugler flyvende omkring ørerne, det må være dem, der har fået det dårligt. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Men sådan er det faktisk ikke. Nå. Dem, der fik det dårligt, er jo i langt højere grad mennesker, som har levet under langvarig pres, altså og været under nogle af de forhold, som jeg lige nævnte før. Og det er det, vi skal være opmærksom på. For det akutte, det kender I også godt.
Det akutte, det skal nok få opmærksomhed. Hvis man har haft en kørsel ud til et barn, der har blevet dræbt, eller en voldsom hændelse, så spørger folk tit, er du okay, og hvordan gik det, osv. Ja. Men det der med det langvarige pres, det er vi ikke særlig gode til at tale med hinanden om. Og det er faktisk det, vi skal blive bedre til. For alt forskning viser, at det er det, der belaster mest på i den lange løb. Da vi lavede vores interview med Christian, der spurgte vi ham om, hvad det var for nogle ting, han følte, der påvirkede ham mest. Mm. Lad os høre, hvad han sagde. Mm. Jamen, det er lidt svært, fordi vi er jo rigtig gode til, når vi har oplevet grimme og frygtelige ture, og debriefe og snakke om det. Jeg har også altid været en af dem, som sådan har sagt, skal vi ikke lige tale om den her tur, den var ikke så god. Men jeg har egentlig ikke selv følt, at jeg har noget i klemme. Og jeg har været med til mange grimme ting, men aldrig sådan bagefter tænkt over det, og ligget vågen om natten overhovedet. Men det, jeg så nok ikke har været så god til at være klar over, er, at ved at blive udsat for alt så meget tragisk og uretfærdighed, så kommer der en snigende sårbarhed ind, som jeg kunne mærke privat, at jeg lige pludselig begyndte at være ekstra bekymret for, når ens barn havde feber eller sådan noget, om det så også var helt slemt her. Og det er vi nok ikke så gode til at tale om, det her lange, hårde slid. Fordi vi har selvfølgelig, og det skal vi have fokus på, de rigtig objektive, grimme hændelser. Men det er ikke dem, der har rørt mig. Det, jeg måtte erkende, er, at jeg har simpelthen set så meget, at troen på det gode i verden, den er gået lidt i stykker. Og det vidste jeg ikke egentlig var noget, der skete. Han siger det jo så tydeligt her, at det vidste jeg faktisk ikke. At man kunne blive belastet af. Og det er jo derfor, jeg sidder her, og det er jo derfor, vi vil gerne snakke om det her i dag. Det er fordi, vi skal udbrede kendskabet til, at det her med, at det er den lange belastning, det er egentlig bare jobbet i sin karakter, som er belastende. Og vi derfor skal være gode til at kunne tale om det, hvordan vi bliver belastet. Men det er jo noget af det, vi måske ikke rigtig går rundt og har en bevidsthed om, så... Så hvad er det så for nogle typiske reaktioner, vi ser, når man kommer derhen? Ja, der er faktisk nogle helt klassiske symptomer, som os, der er vant til at arbejde inden for det her felt, som fortæller os, at nu er vi ved at nå til et breaking point. Og nogle af de helt sådan, klassiske symptomer, det er den her oplevelse af at være i et forhøjet beredskab. Folk de beskriver det som den her fornemmelse i kroppen af, at det er svært at finde ro, at man konstant er på, men samtidig egentlig, at man synes, man virker energiforladt. Så det er sådan meget dobbelt. Man kan også godt, når man er i den her tilstand, have en erkendelse af, at jeg har faktisk brug for at slappe af nu. Jeg burde gå hjem og få ro på mig selv. Ja. Men når man så forsøger det, så oplever man ubehaget, fordi det faktisk er nærmest umuligt at få sig selv ved i ro. Og så gør man det modsatte, så søger man tilbage ind i jobbet, fordi så er der ligesom noget der kan holde en kørende, og man kommer i handlemode. Mange beskriver også den her fornemmelse af en trang til at handle, men samtidig, at det er enormt svært at koncentrere sig. Det er svært at holde fokus. Folk beskriver det som, at man kan sidde og se en film, og man læser underteksterne, men man forstår faktisk ikke helt, hvad der står. Eller man læser en bog, og man er nødt til at læse den samme side igen og igen og igen, fordi det er svært at koncentrere sig. Folk beskriver også, at det kan være svært at være sammen med andre mennesker, og at man derfor egentlig begynder at trække sig, ja. Og man får sådan lidt sådan undgåelsesadfærd. Man får også øget tendens til at isolere sig. Mange beskriver den her også oplevelse af, det sagde Christian også lidt om her, det der med, at man får katastrofetanker. Altså man kan hele tiden se alt muligt forfærdeligt, der kunne udspille sig, og det virker rigtig realistisk. Man oplever også, at det bliver svært at regulere sine følelser, så man bliver tiltagende mere vred, og det er svært at berolige sig selv. Man bliver også mere ked af det, end man måske er vant til, og irritabel og kortlundet. Og det sætter sig også fysisk, sådan at folk de oplever sådan øget hjertebanken, altså i hele taget uro, en krop, der sidrer. Man kan opleve at have svedture, man kan opleve, at ens fordøjelse ændrer sig, og man kan faktisk også opleve, at man jo får ændret sexlyst, og i virkeligheden også, at det påvirker ens sexliv. Så der er faktisk en del reaktioner, som fortæller os, at der er noget, der ikke er, som det skal være. Men er vi gode til selv at se de symptomer? Absolut ikke.
Nej, okay. Og det er det, der er meget påfattende. Fordi folk, de siger altid det her med, at måden, man bliver opmærksom på, at den var gal, det er fordi, at så kommer ens børn og siger sådan, du er også altid så sur, eller du skælder så meget ud, eller ens partner brokker sig over, at man egentlig ikke gider så meget mere, at man er blevet lidt kedelig at være sammen med, og at man trækker sig, og at man isolerer sig derhjemme. Så det er sjældent en selv, der er den første, der opdager, at den er gal. Jeg synes, flere af de ting, du nævner, passer rigtig godt med det, som Christian svarede, da jeg var ude og interviewe ham. Og jeg har taget to klip med, hvor jeg synes, det er interessant at høre, hvordan han beskriver lige præcis de reaktioner. Ja, altså jeg havde mærket symptomerne på, at jeg var for meget på. Jeg kunne ikke rigtig komme ned i gear. Jeg havde sådan hjertebanken og sådan svedeture. Jeg kunne godt se, at det kunne ikke blive ved med at holde. Jeg var sådan en mental alarmberedskab. Så jeg var egentlig følte mig tvunget til at melde fra til nogle af de jobs, jeg havde ved siden af, som netop krævede det høje alarmberedskab. Og da jeg gjorde det, så synes jeg, at det hjalp, at jeg kom lidt ned i gear og kunne bedre slappe af. Men så, ligesom det begyndte at gå godt, så kom coronaen, og jeg kom til at sidde midt i orkanens øje omkring værnemidler, og så følte jeg mig slået tilbage til start. Min sådan fuldstændig fysiske ubehag kom tilbage, og jeg begyndte at være bange for, hvad der skulle ske for både mig selv, men særligt min familie og mine kollegaer. Ja, altså, jeg har aldrig følt mig sårbar. Tværtimod har jeg næsten følt mig uovervindelig, og har altid elsket at opsøge farlige udfordringer. Men så i takt med, at jeg er blevet far og har fået to små børn, så kan jeg godt mærke, at der kom et eller andet snigende, en uro op til ekstra farlige opgaver, og en fornemmelse, som jeg i starten, ligesom andre ting tænkte, den overvinder jeg, og jeg lagde et hårdt låg på og kunne godt holde den nede, og på jobbet fungerede det også fint. Men når jeg så kom hjem, så kunne jeg mærke, at jeg ikke kunne komme ned i gear. Jeg havde sådan en uro i kroppen og hjertebanken, og det var helt en stærk kontrast til en familie, der stortrives og var glade, og så gik jeg rundt som en spændt fjeder. Det er jo interessant, at Christian sidder og beskriver de her symptomer, og når jeg lytter til det med min viden, så kan jeg tænke, det er så klassisk, men det ved han jo ikke. Og det er det, der er så skræmmende, fordi at hvis man nu havde vidst det, så ville det være lettere at holde det ud. Så det her med at kunne snakke om, hvad er det for nogle symptomer, der kendetegner, at man er blevet belastet, og det er ubehageligt, men de er forventelige, at de er normale. Det er så vigtigt, at vi får normaliseret det. Og det Christian også siger her, som er så påfaldende, det der med, at der, hvor man har allermest brug for at være, for at slappe af, det der er det allersværeste at være, altså med ens familie. Fordi kontrasten bliver så tydelig. Og det der med, som jeg også sagde før, at det er jo familien, der er de første, der mærker, at den er gal. Ja. Og så er man jo et sted der, hvor det er svært selv at acceptere, at den er gal. Og Christian beskriver jo også her, at det kommer bag på ham. Og det oplever også rigtig mange, der siger, hvorfor reagerer jeg nu? Altså med alt det, jeg har oplevet, hvorfor sker det her så? Og så er det faktisk uforstående over for en selv. Og mange beskriver det faktisk som, at de synes næsten, at det er lidt pinligt. De søger et svar i den ene oplevelse. Ja, hvorfor var det den her tur, der gjorde det? Det er jo ikke værre end det, jeg oplevede der. Fordi man har svært ved at forstå det, så bliver det nærmest sådan, at så prøver man at undertrykke det. Og det sagde Christian også her. Hans strategi var at lægge låg på. Ja. Det folk de typisk gør, tænker, ej, nu må jeg lige tage mig sammen, det kan ikke passe. Det her det er jo ingenting i forhold til, hvad jeg tidligere har oplevet. Og der er det vigtigt at huske på, at når man arbejder med belastning, der akkumuleres over tid, så jeg plejer nogle gange at give sådan en metafor med, at man kan forestille sig, at det er sådan et godstog, der kører. Ja. Og så længe det bare kører på skinner, så kører det derudad. Og så kører det med de her tunge godsvogne bag sig. Men når der så sker noget, altså det der er dråben, der får bedre til at flyde over, jamen så stopper toget, og så kommer alle godsvogne ligesom sådan klum, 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 op i røven på hinanden på en måde. Og der må man jo forstå, at det er jo ikke kun den første godsvogn, som er fyldt med hændelser, som giver sig anledning til det her. Men at det er jo et samlet billede. Og Christian har jo faktisk en historie, der er meget sådan, klassisk i forhold til, at han beskrev i introen her, det her med egentlig at have haft nogle voldsomme oplevelser også med forsvaret, og har selv have været udstationeret, og helikopter. Og, altså, så det der med, at der er en masse godsvogn, som lige pludselig kan manifestere sig. Og det har man ikke tænkt over i mange år.
Så det der med at have en forståelse af, det er altså ikke den enkelte stående hændelse. For det her eksempel, var det ikke coronaen, der var derovre? Det er jo ikke corona, der gør det vel, men der er mange ting, der går forud for. Okay. Vi spurgte Christian, om det kom bag på ham, altså den her følelse, du siger med, at han ikke selv kunne se det eller opleve det. Og lad os høre, hvad han siger. Jamen, helt vildt dårligt. Altså, det var så på den ene side uvirkeligt, at det var mig, der var gået ud over, og at det var mig, som var lige pludselig den, der ikke kunne klare det. Og jeg havde sad oppe i et sommerhus med en familie, der havde det fantastisk, og solen skinnede, og jeg sad som sådan en sort klost, og bare havde svært ved at holde styr på det fysiologiske. Det var forfærdeligt, og det var enormt skamfuldt også. Og i takt med, at det trak ud med at blive god igen, så begyndte jeg faktisk at blive super bange for, hvor det her skulle ende. Fordi hvis jeg ikke kunne overvinde det, hvad skulle det så ende med? Christian siger også noget her, som jeg hører tit. Det er den der oplevelse af, at når man når til det punkt, at man erkender, at okay, det står slemt til med mig, så kan man nærmest ryge ned i sådan et sort hul af angst og frygt for, hvad skal der nu blive af mig? Ja. Altså den der oplevelse af, hvis ikke jeg kan holde til det her, hvad skal jeg så? Fornemmelsen af, at nu kan jeg ikke stole længere på min krop, på min psyke. Og hvis ikke jeg kan stole på mig selv, på min krop og min psyke, kan andre så? Og kan jeg nogensinde blive god igen? Hvor ender det her hen? Altså den der fornemmelse, at man falder ned i et sort hul. Og det hænger igen sammen med, at vi ikke har nok viden om, hvad er reaktionerne, og hvordan mærkes reaktionerne. Så min erfaring er, at der er noget rigtig godt i at blive normaliseret i det her med at få at vide, den der oplevelse, du har nu, er faldet ned i et sort hul. Den er almindelig, den er genkendelig. Det er mega ubehageligt, men man kommer op igen. Ja. Men lige når man står i det, så tænker man, det her det sker kun for mig, og jeg smuldrer. Jeg smuldrer ud over det hele, og jeg kan ikke se mig selv blive et helt menneske igen. Det er rigtig ubehageligt. Vi er nødt til sådan lidt at afsøge lidt om, at hvad gør man så egentlig, når man så skal, altså, når man bliver ramt af det her? Hvordan fikser man det så, eller plejer det, eller hvad skal vi så gøre for at rette op på det? Ja, altså nu, jeg kunne godt tænke mig, at vi sådan har fokus på, det, hvad er vi kan gøre så løbende forebyggende? Fordi det er det gode sted at tage det i opløbet. Og der plejer jeg tit at lave sådan en sammenligning med, at vi ved alle sammen godt, hvordan vi skal behandle et fysisk sår. Altså hvis jeg får et sår, så ved jeg godt, hvad jeg skal gøre med det. Jeg ved jo godt, det er en god idé at rense det, og så skal jeg måske have et plaster på, og så kroppen heler faktisk sig selv. Jeg behøver ikke gøre mere. Det jeg i hvert fald skal lade være med at gøre, det er at pille i det, for så heler det ikke. Og jeg skal også lade være med bare at smække et plaster på, uden at rense det, og så bare lade det være. Jeg plejer egentlig at sige sådan, at vores psyke er også stærk. Vi kan holde til meget, for ellers var vi jo slet ikke nået hertil som mennesker. Så vi kan sagtens holde til belastninger, det er ikke det. Vi skal bare pleje dem ordentligt, de her belastninger. Og pleje dem ordentligt, det vil sige, ja, vi skal rense det. Altså vi skal rense det mentale sår, som vi vil rense det almindelige sår. Og vi skal give det luft. Og måden at rense det på, det er jo ved at snakke om det. Så når jeg har oplevet noget, der har været belastende, også i de små, i dagligdagen, så får jeg lige sagt højt, så får jeg ventileret. Og det, jeg ikke skal gøre, det er bare at lægge låg på. Altså, lægge et plaster på, for så ulmer det, og så bliver det grimt, og så bliver det stort. Så det skal vi ikke gøre. Vi skal ikke lægge låg på, vi skal snakke om det. Men vi skal heller ikke på den modsatte side, vi skal heller ikke pille i det. Altså det der med at blive ved med at gå og tale om det, og dyrke det, og holde det i live. Nej, vi skal på en måde der med at kunne lufte det, og så kunne lægge det væk igen, og trække det frem, når det er relevant. Okay. Vi spurgte Christian om sådan et sjovt spørgsmål, det her med, om han havde nogle eksempler, eller på noget, der manglede for ham, eller noget, han ligesom kan se, at det havde gjort en forskel for ham. Jamen på den ene side, så er det jo vigtigt, det her, det har jeg i hvert fald lært, at huske at holde fri, når man har fri. Lad være med at tro, at man lige kan nå nogle ekstra ting, eller læse et eller andet, eller få skrevet nogle mails og sådan noget. Altså holde fuldstændig fri, for i hvert fald min hjerne har brug for at stå helt stille og lave nørdede, fuldstændig hobbyagtige ting, hvor man kommer lidt i send. Den anden del, som er sværere, det er det her med, hvordan vi kommer frem til, at man kan tale sammen om at være sårbar, ikke være helt på plads og have det lidt skidt indeni, og så samtidig kunne stole på, at ens kollegaer ikke kigger skævt til en. Jeg var bekymret for ligesom at åbne op, fordi jeg kunne godt tænke mig, at der ikke var noget pis, hvis jeg stod som traumeleder og kørte som akutlæge, så skulle de andre ikke se mig igennem et filter.
Og det er måske noget fjol. Altså, man kan sagtens levere varen, selvom at man går og bøvler med nogle ting, og de bliver ikke mindre af at gemme dem væk. Men jeg synes, at det er så fint her, at når han svarer på, hvad der kunne have været anderledes, så ender han med at tale ind i en historie om, at han ville gerne gøre nogle ting anderledes. Han ville gerne være mere afslappet, når han var derhjemme. Men når man var på arbejde, så var der ikke rigtig nogen at tale med. Mm. Og det er vel et meget godt eksempel på, at hvis vi ikke har nogen, eller det ikke er normalt for os at tale med nogen, så kan vi ikke rigtig komme af med det. Mm. Hvordan kan vi... Det der er i hvert fald, og det der er så tydeligt, det Christian også siger her, det er en vigtig ting, det er jo netop det der med at kunne dele med andre. Altså kunne dele det her, ikke kun det akutte og det voldsomme og der hvor der er blå blink, men det der det daglige slid, at man har nogen, man kan vende det med. Og jeg plejer at sige sådan, at det vi deler, det fylder mindre. Nu nævnte jeg før en psykolog, der hedder Rikke Høsted, og hun har sådan en fin metafor med en fiskerbænk. Og hun siger, at på en måde så skal vi gøre, altså vi kender alle sammen det her billede af fiskerne, der kommer ind fra havet. Og så kommer de ind, og så sætter de sig på bænken, og så sidder de, og så kigger de ud over vandet. Og der foregår ikke så meget på den her bænk, de sidder bare der, skulder ved skulder. Og så snakker de lidt om, hvordan var fangsten i dag, og hvordan var salten i luften, og hvordan var strømmen. Og så sidder de der og deler det med hinanden. Og på en måde, så er det her billede, man gerne vil give videre i forhold til, hvordan er det, vi kan blive bedre til at dele med hinanden. Så den der idé om at sætte sig på fiskerbænken, og så sidde med en kollega, som ved, hvad jeg taler om, som kender lugten, som kender lydene, som ved, at når jeg siger lige præcis det, så kan de have det sådan, ja, den kender jeg godt. Fordi ens kollega er det eneste, man kan gøre det med. Og når man sidder der og deler det her med hinanden, så er det ikke sådan noget, det er jo ikke terapi, og det er jo ikke supervision. Det er jo bare det her dele med et andet menneske i tillid til, at de forstår, hvad jeg taler om, fordi de har også været i det før. Og det er super vigtigt. Og jeg er faktisk nærmest ked af at sige det, men det er jo faktisk mere effektivt, end at gå til psykolog og så videre. Ja. Men kan du give nogle eksempler, eller kan du se, hvordan pokker kunne vi gøre det i vores hverdag i en travl klinisk dagligdag? Ja, det vil jeg ønske, jeg kunne, og det er et mega godt spørgsmål. Og jeg bilder mig ikke ind, at jeg kommer her og har svaret på, hvordan man gør det. Men jeg tror, at sådan en som Christian er svaret på det. Fordi det her med, at der er et menneske, der stiller sig frem til skue for andre, og man kan se, det her det er jo en fagfælle. Det har jo meget større betydning, end jeg sidder her og fortæller de her ting. Men det der med, at der er en, man kan spejle sig i, og en, man kan sige, det kunne have været mig. At man kan se, okay, man kan faktisk godt være sårbar og en badass på samme tid. Det skal vi simpelthen vide, at det er muligt. Vi behøver ikke gå rundt og tro, at vi skal være sådan nogle supermænd, som hele tiden skal kunne klare hvad som helst, uden at sige, det kunne jeg faktisk mærke. Det gjorde noget ved mig. Da jeg snakkede med Christian, der talte vi om det her med at have en rollemodel, eller nogen, man kunne snakke med om det. Lad os høre, hvad han nævnte i forhold til det. Ja, altså, jeg tænkte jo, nu er min hemmelighed alligevel ude. Og så var der også mange, der var nysgerrige på, hvordan og hvorledes, at de så ikke turde spørge direkte. Så kunne jeg så starte ballet og sige, jamen, jeg har for øvrigt også været sygemeldt med angst og stress. Og så fortælle, hvad det var for nogle ting, der foregik. Og på den måde forhåbentlig alt det møg, jeg har været igennem, bruge det til noget, som andre kan have glæde af. Det er også derfor, jeg stiller op nu her for at brede budskabet ud om, at man godt kan være svag og godt kan have nogle ting at tumle, men komme tilbage og være lige så stærk. For det var noget af det, jeg savnede, da jeg var syg, at have et eller andet forbillede eller nogen, der kunne... Jeg kunne spejle mig i, at tænke, at det skulle nok gå, for dem var der ikke nogen af. Jeg har aldrig hørt om nogen på vores niveau i vores job, som er gået ned med fladet, men som er kommet tilbage igen for fuld drøn. Ja, det er så dejligt, at der er at høre det budskab. Og det minder mig om, at noget af det, som jeg møder, når jeg kommer ud i klinikkerne, det er, at der er, jeg synes stadigvæk, at jeg oplever sådan en holdning til, at hvis man skal være ægte professionel, så skal man kunne lukke ned for sine følelser. Så er man den dygtige professionelle. Og jeg vil så gerne komme det til livs og sige, at nej, professionalisme handler jo ikke om at lukke ned for sine følelser. Det handler faktisk om at kunne håndtere sine følelser.
Fordi hvis ikke vi lærer at håndtere vores følelser i det her job, jamen så holder vi ikke i længden. Så bliver vi... prisen er simpelthen for høj. Så det handler om at kontrollere sine følelser mere end at lukke ned for dem? Det handler i hvert fald om at kunne håndtere dem. Og hvis vi skal kunne håndtere dem, så skal vi vide, de er der. Ja. Og det er jo der, det starter. For ellers så bliver det bare sådan noget med at lukke låg på, og så håbe, det bliver bedre i morgen. Men var det fornemt at se Christian fortælle om, at han nu har brudt den tavshed, og sidder derude og fortæller om det, fordi han faktisk oprigtigt følte, at det var svært for ham at finde nogen og dele det med i dagligdagen? Præcis. Det er så stærkt. Til sidst i mit interview med Christian, så spurgte jeg ham om, hvordan han har det nu, hvilket må være det allervigtigste at tage med for sådan nogle oplevelser. Lad os høre, hvordan han svarede på det. Jamen, jeg har det rigtig, rigtig godt. Og jeg har det i virkeligheden godt, fordi jeg prøvede at stå udenfor og kigge ind. Og stå og kigge langt, når der kom en akutbil blæsende og tænke, ej, hvor er de heldige dem, der har det job. Det vil jeg gerne tilbage til. Så at være tilbage i det er super fedt. Og også med den nye forståelse af, hvordan man passer på sig selv i det her job, også igennem lang tid, for jeg tænker mig at blive gammel i det her job. Fedt. Mega dejligt. Hvad skal man sige? Livsbekræftende. Ja, livsbekræftende, og et godt sådan vidnesbyrd om, at det er faktisk muligt at komme igennem sådan en svær periode. Vi er ved at nå til vejs ende af den her omgang af FOMEDIC Talk. Og til det... det var meget, der gik videre der. Til det, der vil jeg gerne slutte af med et par ting, som vi kan tage med herfra. Jeg vil forsøge at opsummere det, vi har talt om, og det, vi kan tage med i tre punkter. Det kan være tre take-home points, vi kan tale om derhjemme, og vi måske kan begynde at bruge i dagligdagen. Og det første, det skal være, at vi skal have kendskab til det at arbejde i et mentalt højrisikojob. Fordi hvis vi ikke har kendskab til, at det også er det akkumulerede belastning, og ikke kun de store psykiske traumer, som fylder for os, så kan vi ikke tale om det. Så skal vi begynde at være opmærksom på de symptomer, vi ser, for hvis vi ikke kan kende symptomerne, så kan vi heller ikke erkende symptomerne. Og til sidst, så skal vi lære at skabe en åbenhedskultur, hvor det er okay at tale sammen, fordi vi har lært nu, at det, vi deler, det fylder mindre. Som afslutning her, så er der noget, som der er allervigtigst. Og allervigtigst i en portion af ting, der er vigtige, er det at sige en stor tak til de mennesker, der hjælper med at lave noget, der er følsomt og sårbart. Så derfor skal jeg sige en kæmpe stor tak til Christian, fordi han har valgt at dele sin historie med mig, sin sårbarhed med os og jer, men også den styrke, han har vist ved at komme tilbage og dele det hele. Jeg er stolt over at kende Christian, og også stolt af at kalde ham min kollega, og jeg nyder hver dag, jeg møder ham ude på de københavnske veje. Også en stor tak til processen sammen med Carina, hvor vi har talt om interviewet med Christian, og vi har snakket med Christian, og vi har talt om det her felt om de mentale højskolejobs, som du ved rigtig meget om. Det er vigtigt, at vi har fokus på at ændre samtalen om det at have et mentalt højrisikojob. Tak for nu. Vi høres ved.